nu for helvede. Ja. Hello, Sydney. Det er Brian Jørgensen. What's your favorite scary movie? Ja, jeg kan godt lide Krummerne. Stakkels Krumme. Toren. Den er rigtig god. Do you like scary movies, Sydney? Nej, det kan jeg ikke det her. Jeg har ikke lige tid. Jeg skal over træne. Hej. Don't hang up on me. Jesus Christ. This is gonna be fun.